Hej børn, velkommen til årets sidste nyhedsshow. I dag er der faktisk ikke så mange gode nyheder. Hvis jeg skal være ærlig, så er der kun dårlige nyheder. Der er 3 små børn fra 13 til 12 år, som har fået sprunget deres hoved af. Og hjernerester var spredt ud over det hele. Og så tager vi lige en smule til New York, hvor vores journalist Hasib Abadi er, som rapporterer derfra. Hej, det er mig, Hasib Abadi, og jeg står her i New York, og det er dejligt, og det hele er oppe at køre. Børnene, de voksne, de gamle, det hele, det er oppe at køre. Det er rigtig fedt her i New York. Ja, men der er sket nogle ulykker, desværre. Der er en mand, der er død. Hans hoved, den er sprunget, og det er lige ham her mand, lige præcis, lige her. Så kameraman, kan du lige zoome ind lige præcis her. Det er lidt svært for jer at se det, men jeg er her i New York, og det er let nok for mig. Der er også en bil, der brændte ned, og det ligger lige præcis her, lige som I kan se, der. Og ja, der er død et lille barn og en mand. Og heroppe, der var nogle fugle, nogle par duer. Der var børn, der sættede heksehyl fast på dem og lod dem flyve. Og det lyder lidt sjovt. Og så det der heksehyl, det begyndte at tænde sig, og så fløj de der fugle rundt omkring, og så sprang de. Ja, det var værre. Det så virkelig dårligt ud. Og som I kan se, er World Trade Center tilbage igen. Ja, men de er væk nu. Ja. Men ellers, her i New York, der er det rigtig godt. Og ja, bortset fra de små ulykker. Men vi går lige tilbage til flaggerne igen. Tak for det. Det var sgu synd for de fugle. Hvad er synd for fuglene? Hvad fanden laver du her? Hvad laver her? Ja, hvad laver du her? Hvad laver her? Jeg gider ikke engang diskutere med dig. Jeg gider ikke det her lort mere. Jeg smutter.